Hej Simon. Tak for 2 dejlige år med rigtig dejlig hård træning og en masse fede udlandsoplevelser, som jeg aldrig nogensinde vil glemme. Håber jeg kommer til at se dig fremover nede i SIF. Vi ses! I was built to be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions. Stand up. Hej Simon, tak for den tid vi har haft sammen. Du har været en rigtig god træner. Og tak for de fede ture vi har været på. Det sætter jeg stor pris på. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, oh, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up. Hej Simon, tak for de 2 års træning. Selvom du godt nok har aflyst halvdelen af træningstimen, så vil jeg bare... Ej, det er lort! Jeg skylder mig en kasse sodavand, og jeg får den ikke, fordi jeg betaler den væk for at løbe. Altså, det er værd. Hej Simon, jeg vil bare gerne sige tak for, at du er træner, og jeg ønsker dig alt held lykke fremover. Hej Simon, kæft, det har været nogle gode år med dig som træner. Det vil jeg altid se tilbage på. Og hver eneste træning med dig, det har været en kæmpe fornøjelse. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself up. Stand up for the champions. Tak for en god år som træner. Jeg håber, at du får fornøjelsen af andet hold. Og så ønsker jeg dig alt held lykke. Hej. Stand up. Hej Simon. Du skulle være en rigtig god træner. Nummer 7 på tabellen. Det er du skulle klare meget med. Det har været nogle fede fodboldår og nogle gode træninger. Og jeg skulle have haft løsning hver gang til træning. Og tak for opbakningen i Sylvester. Og hvis jeg nogensinde bliver professionel, så er der hotdogs og pølser og billetter og øl over på børnerækken i Kisser. Så håber jeg bare, at det bliver nogle fede år for dig fremover. Bare hej. Hej Simon, jeg vil bare lige sige tak for den tid, du har været vores træner, og det har været rigtig fedt på alle de ture, vi har været på, og ja, for eksempel Berlin og sådan noget. Jo, tak for en rigtig god tid. Hej Simon, jeg vil sige tak for de seneste 2 år med dig som træner, og held og lykke i fremtiden. Stand up for the champions, for the champions. Stand up. Stand up. Hej Simon. Hej Simon. Tak for nogle gode år. Tak for en god Berlin-tur. Tak for en god USA-tur. Tak for at ligge i toppen af min række. Og de døde. Tak fordi du altid tager Kisse med ud til gamle. Stand up for the champions. Hej Simon, jeg vil bare gerne sige tak for de mange gode år, jeg har haft dig. Hvor resultaterne jo har været bedst i udlandet, eller når du faktisk ikke var der. Men det går nok, så held og lykke i fremtiden. Hej Simon, jeg synes du er en fantastisk god træner og en fantastisk god person. Jeg har virkelig nyt at have dig som træner. Men jeg har spurgt dig noget. Hvad er der egentlig blevet spilletid? Hej Simon,
ja, det er ærgerligt, at du står som træner, men ja, i forvejen har jeg jo ikke haft dig som træner i lang tid, men da jeg havde dig som træner, var du en virkelig super træner, som jeg var glad for, og var altid god med at komme med nogle gode kommentarer, og det vil jeg helt klart savne for, og det er jeg sikker på, at de også andre vil savne for, så jeg håber, du får fortsætter godt, og jeg vil bringe dig held og lykke ude i front. I have to pick myself. Hej Simon, jeg vil bare sige tak for den tid og energi, du har lagt til side for det her hold. Herhjemme i rækken har det gået okay. Vi har tabt, og vi har fået uafgjort, og vi har vundet lidt. Men i udlandet, der har du gjort et fantastisk arbejde. Først i USA, hvor vi spillede rigtig godt. Og så i Berlin, hvor vi så kommer på tredjepladsen. Får den her pokal. Det er fantastisk. Og så det hele har været en stor oplevelse for mig at have dig som træner. Du er en sjov fyr, og du er hyggelig at være sammen med. Og til sidst vil jeg bare sige held og lykke fremover, og jeg håber, vi ses til sidst. For the champions, stand up.